Skal det være, hvad jeg tror, eller hvad jeg har hørt? Jeg tror, vi skal padle kano. I kramme rigtig meget med hinanden ude på vandet. Måske er det en fællessang. En fælles sang? Sådan noget weird. Okay, en hel uge alligevel. Ja. Måske er det... Jeg ved det virkelig ikke. Ude at sejle. Hvad hedder det? Hvad hedder sådan noget? Er du sød, Rikke? Ikke kærk, hvad hedder sådan noget? Hvad hedder det? Kano! Det tror jeg ikke, vi skal. Hvad tror du, vi skal i fællesprojektet? Måske bowling? Eller golf? Jeg ved det ikke.